Jeg vil lige fortælle dig lidt om PU-skum og hvad jeg synes om produktet sådan helt generelt. Må jeg lige starte med at sige, at jeg er ikke ekspert på PU-skum. Det er sådan bare på et brugerniveau. Og grunden til, at jeg lige vil fortælle om det, det er, at flere brugere her af Handyman.dk har skrevet til mig og spurgt, hvorfor fanden bruger du ikke bare PU-skum, når du reparerer et hul i væggen eller sætter et vindue i og sådan. Grunden til det er, at jeg synes, at PU-skum har nogle bagsider. Jeg er med på, at det er rigtig hurtigt at bruge, og til den, der ikke lige ved, hvad det er, så er det sådan et, der skummer op, et produkt, der skummer op og bliver til sådan noget flamingo-agtigt noget her, som jo på en eller anden måde er rigtig praktisk. Da den ulempe ved det færdige produkt her, at det altså kan optage vand og holde på det. Og det synes jeg ikke er hensigtsmæssigt, og det er det heller ikke, hvis det handler om et vindue eller en dør på den udvendige side, hvor at vand lige pludselig kan ophobes i sådan et produkt og blive lagret der til stor skade for et træprodukt, som altså så på sigt kan rådne af det. Og det er i hvert fald ikke godt. En anden ting er, jeg vil lige sige, at da jeg fik den her, det er en producent, der har sendt den her til mig, sødt og flinkt for at fortælle mig, at nu kunne du få PU-skum på små doser. Og det synes jeg er rigtig godt, i stedet for at man skal købe sådan en kæmpe dunk af det. Men de var altså nødt til at sende den her til mig med et fragtfirma, som var godkendt til at køre med farligt gods. Nå, Post Danmark, de tør altså ikke køre med sådan en her, eller må ikke i hvert fald fragte noget her, fordi det her, det er farligt gods. Og prøv at se bagpå. Den er også yderst brandfarlig og sundhedsskadelig, tror jeg, der står. Og det betyder altså, at der er noget i den her, der ikke er så godt. Hverken for dig eller for miljøet. Og så er der jo det der med brandfaren. Ja, det er det. Og det er jo altså heller ikke så godt. Og direkte ulovligt at bruge i etageadskillelser og fra rum til rum. Fordi hvis en brand opstår i et rum, så kan jeg sige dig, at den breder sig utrolig hurtigt, hvis den får fat i sådan noget PU-skum her. Der findes nogle typer PU-skum, som ikke er brandfarlige, og det er så dem, man skal bruge i forhold til etageadskillelser. Det er der et krav til. Men alt det her, jamen det gør bare, at jeg siger, og så koster det jo selvfølgelig også noget mere, end bare en klat pus. Så alt det her, det gør, at jeg siger, så vil jeg hellere bruge lidt pus, putte i min væg, når der er hul i den, lægge nogle sten ind, og de andre steder, jamen der har jeg også nogle alternativer, som du selvfølgelig kan se her på handyman.dk, der ligger artikler om det hele, hvordan du laver et hul i en væg, hvordan du sætter et vindue i, en dør i, og alt muligt, som altså kommer udenom PU-skum, som jeg altså ikke rigtig bruger til noget.